Jeg sprøjter, du hylder, det bare noget, vi leger. Jeg var fuld i går, vi går guld i morgen og i går og i går. Hvad fanden står der? Findes der noget mere romantisk, end når en mand synger serenader for en kvinde? Næppe! Men så er der jo også dem, som har et lidt hårdere sprog, og nu skal jeg ind og mødes med en gruppe, som er utrolig populær blandt de unge kvinder. De hedder Ude af Kontrol, og øvelokale lige herinde. Hej så! Tak fordi du må komme. Altså, er det hiphop, er det rap, eller hvad er stilen? Vi har jo kombineret rap på techno. Okay. Hedder det noget i musikfagsprog? Ude af kontrol. Hvem er jeres hårdeste konkurrenter? Vi har ikke nogen. Der er ikke så rigtig mange. Nej, det skal man jo sige, men der er vel for... De synes selv, at Suspekt, det var sådan lidt et to dit laveste jamband i forhold til dem. Og det er jo interessant, det der, når man ligesom tror så meget på sig selv, at man ikke rigtig føler, at man har nogen konkurrenter. Jeg var sådan lidt old school, jeg tænkte, hvad med skattevæsenet? Jeg har I husket at indbetale jeres frivillige B-skat, ikke? Altså. Okay, boomer. Okay, boomer. Okay, boomer. Din stage-navn er hvad? Englando. Englando. Munken. Og Balken. Og Balken. Det er godt, der er nogle hængste, men de kan også godt blive taget i røven af en numerolog, åbenbart. Hvad var jeres... Hvad slog I igennem med? Den hed Tag din sko på. Tag din sko på? Ja. Det er meget harmløst, ikke? Altså, husk, jeg siger, det lyder sgu da... Og nu siger du dumt, men det lyder sgu da nærmest som Shubidu. Det er så, der bliver sagt, ja, så... Tag dine sko på, du skal trampe, lige meget om du er på coke eller svampe. Du skal bare feste på første klasse, om du har penge eller det masse. Det er der mange kvinder, der godt kan lide. En direkte taleform, det er ikke være på date med sådan en, ikke? Sæt dig ned og spis. Fortæl lidt om dig selv. Drik noget mere vin. Spis op. Tag dit tøj af. Tag dine sko af. Ikke på tæppet. Lad os knalde. Tag dit tøj på. Tag dine sko på. Ikke på tæppet. Tag hjem. Vores anden sang sammen, den gik faktisk rigtig godt. KKK. Og så tænkte du jo... Klan eller... Eller kaviar, kokain og kællinger. Det hedder det. Og lige der tænkte, da jeg så deres øvelokale, så tænkte jeg, I ligner satme ikke nogen typer, der spiser kaviar. Jeg er ked af at se det, altså... Ah, det lignede mere sådan noget nuggets, nudler og polske prostituerede. Det var sådan noget, det lignede, ikke? Altså... Kaviar, nu kører den op, ikke? Kaviar, kokain og kællinger. Ja, tak. Så er vi ligesom i gang. Ja. Det er sådan lidt hængstens udgave af sådan et suppesteg og isnummer på en eller anden måde, ikke? Om 70 år, så ved vi jo, så er det jo bare sådan et... Så er det lidt ligesom sådan en kære lille farmor-agtigt, ikke? Hej, er der damer i slænget også, om man så må sige? Altså, det forestiller man sig jo, når man ser... Jeg er gift. Du er gift? Ja. Nu er vi jo alle sammen låst med arm og ben, jo. Ja, der er stramt greb om klunkerne der. Så var det ikke så meget 3K mere, så var det mere sådan 3S, sådan noget. Skinkesalat, skærkage og semi-udmattede torsdagssamlejer, ikke? Altså, det, så på den måde, så ændrer tiden sig også bare stille og roligt for sådan nogle drenge. Hvad fanden er der sket med døren her, mand? Hvad har I lavet? Det er Balks nytnæv fra en episode. Vil du prøve? Ja, meget gerne. Er du dum, du er grim? Lad mig klaske dig i røven. Klask eller klaske? Klaske. Vi skal hjem til mig og hygge. Knipper dig til din hud, den strækker sig. Og den skal lige igen. Jeg knipper dig til din hud, den strækker sig. Og det tror jeg, der er mange 40-årige kvinder, der er ret interesseret i, ikke? Altså, i stedet for at spille pengene på Botox og fillers og alt det der, ikke? Du er brandbil. Jeg sprøjter, du hylder, det bare noget, vi leger. Jeg var fuld i går, vi går guld i morgen og i går og i går. Hvad fanden står der? Så er det et plus to, så er der Maja. Stine og Freja, Louise og Naja. Det er der sgu da fire damer. Så der er faktisk to, der er dobbelt Maja. Der er dobbelt Maja. Det er jo 1 plus 2. Og det er et slang for en trekant. 1 plus 2, Maja. Og jeg tænkte så, hvad er lille Maja så?